Så det er 2 år siden, vi har spillet så stor en koncert. Jeg ved ikke, om kontrasten er større for mig, end den er for Lars, der skal ind og sidde på kontoret igen med alle sine kolleger. Men der er noget på spil for mig, som om, at det er første arbejdsdag igen på en eller anden måde. Det kan jeg meget godt lide. You're there for everybody else, and you forget to think about yourself. And I know that you're doing fine on your own, but this life can get hard sometimes when you feel alone. You ready, ladies and gentlemen? So if you need a friend, someone to hold your hand, call my name, and I won't be far away. No matter when or where, just know that I'll be right there. Call my name, and I won't. Just call my name. Altså tanken om sådan den perfekte præstation. Det starter lidt i 13. Jeg mister min stemme simpelthen i sådan slutningen af januar, starten af februar 13, med aflyse en hel Europa-turné. Fordi jeg simpelthen bare lever for usundt. Min far var død et halvt år før, og jeg drak meget, jeg røg meget, jeg spiste egentlig bare, hvad jeg havde lyst til. Jeg var også bare en 24-årig ung mand, der var ude og rive horn af, altså. Men der starter med et egentligt fysisk behov for at kigge lidt på, hvad fanden er det egentlig, jeg bruger min tid på? Vi havde mange samtaler om det her med, spiser jeg, fordi jeg keder mig? Og det går jo så op for næsten alle, der laver den øvelse, at ja, for helvede, jeg spiser hele tiden, fordi jeg keder mig. Eller fordi jeg har en pause, eller whatever det nu er. Jeg spiser også nogle gange, måske, hvis jeg er lidt ked af det, eller jeg spiser, når jeg er lidt træt, så spiser jeg noget, fordi så tror jeg, at jeg bliver frisk af det. Men det kommer an på, hvad du spiser. Altså for at gøre det helt simpelt, så synes jeg, at i stedet for at man snakker livsstil, så snakker en dag. Fordi at snakke om at ændre sin livsstil eller at lave den perfekte livsstil, det føler jeg er sådan lige dele umuligt og super dumt. Den der store "This is your new lifestyle" har været meget, meget overvældende over flere forskellige omgange. Jeg vil have noget, der er sustainable. Jeg vil have noget, der kan gøres over tid. Så det, jeg jager, er i virkeligheden meget mere den gode dag. Hvad er den gode dag for mig? Hvordan gør jeg min dag god? Det er sådan ret individuelt og ret personligt. For mig indebærer den gode dag rigtig, rigtig tit at stå på scenen foran utrolig mange mennesker. For mig indebærer den rigtig gode dag helst, at jeg spiser morgenmad med mine børn og min kone. Den gode dag har jeg en god træning i. At stå op på en regnvejrsdag og være sådan lidt demotiveret og så stadig få det gjort, det er for mig sådan noget der gør det til en god dag.
der holder røghat i hans jeep. Nej, der står der nogen, jeg kender derinde. Jeg har det så ekstra over det her. Mark, prøv lige at overveje det der. Ja, det er så sagt. Det er kronen, lige at få lavet det her, ikke? Okay, der står de. Et par tusind af dem. Fuck, hvor bliver det fedt. Ja, fucking fedt. Altså, jeg gad godt at være publikum til det her. Jeg vil så gerne være publikum til det her. Nu er jeg for eksempel den her uge, jeg ved, jeg skal op på scenen for 10.000 mennesker på en cirkulær scene. Jeg havde glemt, hvor nice det føles, bare sådan tanken om at gå på scenen. Ja, det gør det. Jeg har ikke stået foran så mange mennesker siden sommeren 2019. Jeg har brugt både tirsdag på at få trænet og kommet i sauna. Og onsdag, der havde jeg lavet sådan et lækkert varmt karbad, gik i kold brus, gik ned i mit lækre karbad, gik i kold brus. I dag har jeg fået trænet 90 minutter. Jeg har været en tur i infrarød sauna og fået sådan noget kryoterapi. Nu tager vi ud til den runde scene, kører en fuld prøve, får spist en lækre aftensmad sammen med det hold, der skal stå der i morgen. Det er lidt ligesom at sætte scenen. Og for mig er det noget andet, end det er for dig. Altså hvis man kigger ud fra, at vi har 6 parametre for at skabe en god dag, og det er så uden det sociale aspekt i det. Hvis vi har søvn, og drik dit vand, spis din mad, få bevæget dig, få lavet en eller anden form for mindfulness, og få lavet noget vejrtrækning. Hvis du har de 6 ting, så er det umuligt for mig at ramme alle 6. Og det er heller ikke en nødvendighed at ramme alle 6. Når du er udfordret på nogen af dem, så tag kontrol over nogle andre. Jeg kan ikke gå på scenen og levere, som jeg skal levere i morgen, hvis jeg ikke dyrker motion. Hvis jeg ikke spiser ordentligt. Hvis jeg ikke passer på mig selv. Jeg kan heller ikke være en god far og en god mand og have det job, jeg har, hvis jeg ikke går til psykolog regelmæssigt. Ikke det, jeg har fået det her æste mig. Jeg kører bare lige ind. Jeg har mit liv, og mine børn er født ind i mit liv. Kom, op og stå. De skal jo opleve, at det er fedt at være med. De skal jo opleve, at alle dem, jeg arbejder med, er fede folk. Og at det er sjovt at være med på arbejde med far. Jeg var aldrig et vedhæng, når jeg var med min far på arbejde. Jeg var med ham på arbejde. Og det var fucking fantastisk. Det var, gav mig vel følelsen af at være vigtig, at blive set, og følelsen af at blive hørt. Jeg ved ikke, hvad jeg ville have gjort, hvis jeg ikke havde børn i en coronatid. Det må jeg ærligt indrømme. Sådan rent glædesmæssigt. Hold kæft, hvor kan man blive lykkelig, når man har et barn, der bare sådan står op om morgenen og siger, far, jeg elsker dig bare. Fedt. Fucking fedt. Altså mange gode dage giver et godt liv. Jeg er nået til et punkt i min livsstil, hvor at alle dage er gode. Når jeg går i seng om aftenen, er dagen god, og det er den hver dag. Det er jo en forsimplet daglig selvransagelse, der foregår. At vi kigger på, hvad har vi gjort i dag, der var godt? Hvad har vi gjort i dag, der var dårligt? Har vi gjort noget i dag, der var godt, der kunne gøres bedre? Har vi gjort noget dårligt, vi kunne undvære? Det er en super fed måde at leve sit liv på. Der er så mange brikker at bygge med. Og det er forskelligt, hvad for nogle brikker man har brug for.